Velkommen til endnu en smagsprøve til Markus Evangeliet. I dag skal vi se på spørgsmål om ægteskab og skilsmisse. Vi skal se og høre endnu en forudsigelse af Jesu lidelse. Vi er kommet til Markus 10, til den 8. lektion, den 8. smagsprøve. Velkommen, jeg er Dr. Poul Petersen. Og lad os springe direkte ud i en af de episoder eller en af de diskussioner, som ned gennem tiden har betydet mest for intern kirkelig diskussion også. Spørgsmålet om ægteskab og skilsmisse. Vi læser fra det 10. kapitel. Så brød Jesus op og drog til Judæa og landet øst for Jordan. Er der samlet der så folkeskar hos ham, og han underviste dem igen, som han plejede. Så kom der nogle farisæere, og for at sætte ham på prøve, spurgte de ham, er det tilladt en mand at skille sig fra sin hustru? Noget af det, som er interessant, er at sammenligne Markus' gengivelse af denne diskussion med den, som vi finder i Matteus evangeliets første 12 vers i det 19. kapitel. Der er nemlig markante forskelle. De er næsten identiske, men Matteus har noget med, som Markus ikke har, og Markus har noget med, som Matteus ikke har. Og det kræver ikke bare en forklaring, men belyser også den specielle vinkel, som Markus har på historien. Allerførst, det er væsentligt, at Jesus befinder sig øst for Jordan. Han er i området Perea. Han er ikke inde i det judæiske område. Markus lægger vægt på, at Jesus hel er underviste. Det gør Markus generelt lægger stor vægt på Jesu prædiken, selvom vi hører hans ord mindre. Hvor Matthæus taler om, at Jesus samledes med folkeskaren, og han helbredte. Men så kommer forskellen. For i Matthæus evangeliet, så er spørgsmålet fra farisæerne, er det tilladt en mand at skille sig fra sin hustru af en hvilken som helst grund? Det har Markus udladt. Han nøjes med spørgsmålet om, må man skille sig i det hele taget. Og her er det jo Markus, vi debatterer, men alligevel, lad os overveje, hvad det er, Matthæus tager op. Det her spørgsmål er en hvilken som helst grund. Det er en direkte reference til et udtryk, som vi finder i Moseloven i 5. Mosebog 24, hvor Gud tillader skilsmisse på grund af, hvad der hebraisk hedder, ervat davar. Det oversætter som en hvilken som helst grund. Og i jødefolket på Jesu tid var der en voldsom diskussion om betydningen af det udtryk. Der var sagt stort, to store skoler, rabbinske skoler, som havde hver deres fortolkning. Der var Hillel, som var mild, Shammai, som var mere streng. Og mild betød for Hillel, at manden havde lettere ved at smide sin kone ud. For i den jødiske kultur og den jødiske lovgivning, var det manden, der initierede en skilsmisse. Så det at lade sig skille fra, det vil sige at fjerne hustruen. Det ville mænd samtidig af mange forskellige grunde, ikke mindst hvis de ville have sig en anden. Og der var så diskussionen, hvad skulle der til? I samtalen i Matteus evangeliet fremgår det, at Jesus siger, det har man kun ret til i tilfælde af seksuel utroskab. Jeg mærker til, at han siger ikke noget om kvinderne, han siger noget, hvornår mænd har lov til at sige, nu kan vi ikke være gift længere. I Markus er det slet ikke spørgsmålet. Det er spørgsmålet om, må man skille sig det hele taget? Og det svar, Jesus ender med at give, det er forholdsvis radikalt og lige til, og det kommer vi til. Men vi skal være opmærksom på en betydelig forskel. Markus har gjort meget ud af historien om Johannes Døberens død. Denne dramatiske historie, hvor Herodes Antipas fik hugget hovedet af Johannes Døberen, fordi Salome besnærede ham og fik ham til at gøre det. Men baggrunden for det
var jo en kritik, som Johannes Døberen havde givet netop af Herodes Antipas. Hans kone var nu Herodias, og nu bliver det indviklet. Hun havde taget initiativ til at blive skilt fra Herodes' bror Philip, selvom han stadigvæk var i live. Det var imod jødisk lov. Allerførst for en kvinde at gifte sig med mandens bror, mens han endnu levede. Dernæst at tage initiativ til at blive skilt. Det var ikke kvindens opgave. Så det var helt i strid med loven, i strid med al moral. Og Johannes Døberen var blevet henrettet i dette område, fordi han havde kritiseret. Og her i ligger en af de fælder, som Jesus bliver lagt i, eller fristet til at gå i. Det er nemlig at sige som Johannes, det er moralsk forkert, det må man ikke. For så står han pludselig i den situation, hvor de kan gå til Herodes Antipas og sige, hør Jesus nøjagtigt som Johannes Døberen, han taler imod dit ægteskab. Du henrettede Døberen, det kan du jo gøre med Jesus også. Jesus hopper ikke i den fælde, og lad os prøve at læse videre. Jesus besvarer spørgsmålet med et modspørgsmål. Han svarede dem, hvad har Moses påbudt jer? Og de sagde, Moses har tilladt manden at skrive et skilsmissebrev, og så skille sig fra hende. Og så kommer Jesus med den samme, mere dybsindige forklaring, som vi også finder hos Matthæus. Det var med tanke på jeres hårdhjertethed, han gav jer dette bud. Men fra skabelsens begyndelse skabte Gud dem som mand og kvinde. Derfor, med et citat fra 1. Mosebog, kapitel 2, derfor skal en mand forlade sin far og mor og binde sig til sin hustru, og de to skal blive et kød. Derfor er de ikke længere to, men et kød. Hvad Gud altså har sammenføjet, må et menneske ikke adskille. Jesus fremhæver her ikke loven, men idealet, og fortæller, at den lov, som Gud tillod, det var på grund af deres hårdhjertighed. Mænd ville alligevel smide deres kvinde ud, så loven var i virkeligheden givet for at beskytte kvinderne. De fik et skilsmissebrev, så kunne de gifte sig igen. Men det var ikke Guds tanke. Guds tanke var et ægteskab, som en forening mellem en mand og en kvinde skulle vare indtil døden skiller. Sådan som vi kender det fra den kristne forståelse af ægteskabet, også i dag. Jesus tillader altså i princippet ikke skilsmisse. Det betyder ikke, at han forkaster den grund, som er omtalt hos Matthæus. Det er slet ikke problemstillingen her. Så de to beretninger er ikke i modsigelse, men Markus har valgt at fremhæve selve spørgsmålet om skilsmisse, hvor Matthæus går ind i en mere intern jødisk diskussion. Det er forståeligt nok, når man tænker over, hvem vi formoder med god grund, at Matthæus og Markus henvender sig til. For Matthæus skriver primært til et jødisk publikum i Judæa, hvor Markus skriver til mennesker i diasporaen omkring Rom. De har været mindre interesseret i detaljerne i diskussionen mellem de to skoler, rabbinske skoler, men de befandt sig i hedens område, og spørgsmålet om ægteskabets ukrænkelighed var stadigvæk betydningsfuldt. Det var lidt meget tid på måske de første 12 vers i kapitlet, men lad os tage et lille overblik over, hvad der følger. Der følger først den berømte beretning om de små børn, der bliver bragt til Jesus. Disciplerne, som truer af dem, der kommer over Jesus, der siger til dem, lad de små børn komme til mig, dem må ikke hindre, Guds rige er deres. Og så gentager han, hvad han har sagt tidligere om, at den, der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Altså, den, der virkelig skal være disciple og gå som Jesus sendebud, han må blive født på ny, han må blive som et barn, han må blive tjener. Og så kommer måske det, der er specielt her, specielt i virkeligheden er lagt vægt på, at følge Gud uden at forvente en belønning for det. Det er jo det typiske her for børnene. De er simpelthen stortrives med at være sammen med Jesus.
Disciplerne tænkte på belønningen, og det er der andre, der gør. Det kommer i den næste historie. Den rige unge mand, den skal jeg springe hurtigt hen over. Den er velkendt, findes i flere evangelier. Og Jesus siger til ham, hvis du vil være fuldkommen, eller er der en ting, mangler du af, har vi den gengivelse, selv alt, hvad du har, giv det til de fattige, så vil du have en skat i himlen, og kom så og følg mig. Det er for meget for ham. Han vil gerne fylde loven, så længe han kan få noget ud af det, men skal han give sig selv og følge Jesus, så bliver det straks anderledes. Og det er talt så meget til disciplene, lige så meget til ham som de rige. Og disciplene finder det rystende. Skal man virkelig ikke søge efter rigdom? Og Peter, han siger så til Jesus i vers 28, vi har forladt alt og fulgt dig, underforstået. Hvad får vi så ud af det? Og Jesus kommer med en meget ironisk bemærkning. Der er ingen, der har forladt hjem eller brødre, søstre eller mor eller far eller børn eller marker på grund af mig og på grund af evangeliet, som ikke får det 100-dobbelt igen nu i denne verden, både huse og brødre og søstre og mødre og børn og marker, til lige med forfølgelser og evigt liv i den kommende verden. Efter det forudsiger Jesus for tredje gang sin lidelse og sin død og sin opstandelse. Og denne forudsigelse efterfølges også af en episode, der afslører disciplernes mere eller mindre totale mangel på forståelse. Første gang Jesus forudsagde sin lidelse, tilbage i kapitel 8, vers 31-33, der reagerer Peter med at sige, nej, det må ikke ske, det må ikke overgå dig, og Jesus siger, vi er bag mig, Satan. Næste gang det sker i kapitel 9, vers 30-32, så følger der efter det beskrivelsen af skænderiet om, hvem der er den største. Og her, efter tredje forudsigelse af Jesu lidelse, så kommer Jakob og Johannes, de to tordensønner, Zebedæus-sønnerne, og beder om at få de bedste pladser i Guds rige. Så modsætningen mellem Jesu selvopoffrende lidelse som Messias og disciplernes selviske ambitioner stilles meget, meget tydeligt op. Bemærk i øvrigt, at når Jesus taler om menneskesyndens lidelse, så kombinerer han menneskesynden i Daniel 7 med den lidende Messias i Daniel 9. Kapitlet afsluttes med en helbredelsesberetning. Den er bemærkelsesværdig af en bestemt grund. De er på vej ind til Jeriko. Nogle tekster siger ud fra Jeriko. Det gør ingen forskel for selve beretningen. Og her er der en blind mand, der råber og bekender, Davids søn, forbarm dig over os. Det bliver han ved med at råbe, og man forsøger at få ham til at tie stille. Og læg mærke til, hvor ofte Jesus har fået nogen til at tie stille i Markus evangeliet, fordi de bekendte, hvem han var. Pludselig ændrer det sig. Da folkemængden, disciplerne måske, forsøger at få manden til at tie stille, så siger Jesus fra, nej, lad ham råbe det ud. Han kalder manden til sig, og han helbreder ham for hans blindhed. Nu ser han, hvem Jesus er. Og som den første efter disciplernes bekendelse, Peters bekendelse af Jesus er Messias, som den første kommer han til at forkynde med Jesu godkendelse. Her har du Messias, her har du kongen, her har du Davids søn. Og interessant nok står der til sidst, han fulgte med Jesus på vejen. Så ved det indtog til Jerusalem, som vi skal se næste gang, så har den blinde mand gået sammen med disciplerne. Han har fulgt ham. Vi ved ikke, hvor længe og hvor længe hans liv varede. Men han fulgte Jesus, og han er den første, der får lov til ud over disciplen offentligt at bekende, at Jesus er Messias. Resultatet af det og den bekendelse skal vi se næste gang, når vi fortsætter med Markus 11. Tak fordi du lyttede med til denne smagsprøve. Velkommen tilbage.